Og så er der givet start fordi det ligger på Halskov Straf. Start fordi Anne-Sophie Stigmann Power står på Hestekleve Avis, hvor jeg holder sig i stue. Og start for 11, Sophie Stigmann, stedet for at klar. Foregående lytter mig på Sekvens, lytter med 0 fejl, 50,14, går det hele karakter på 0,9. Jeg hader det, mand. Det er svært at filme, når man lukker øjnene. Tak. Jeg skal ikke holde det der kamera, det er det første på. Ja, det var dejligt at se en flot, velredet tur og en dejlig, velredet dronning. Du gjorde det rigtig godt. Det eneste, der var udsat lidt på det her, det er, at vi næsten lidt for langt. Vi render lidt i buskalop med opad. Men vi synes, det var super godt reddet. Du skal have 8,4. Flot.